Lidt opklaring af historien om det første hold danske soldater, der tog til Helmand-provinsen i Afghanistan. Den enhed, der hed første lette opklaringseskadron, som sad 35 dage belejret i en by, der hed Musakala, hvor de var belejret af Taliban. Velkommen til Lorteland. Velkommen til Afghanistan. Her er støv og støv og mere støv. I forestillingen der følger vi en fiktiv person, der er skabt på baggrund af omfattende interviews med de soldater, der var med i Musakala. Og deres historie er ligesom kogt ned og koncentreret ind i én karakter. Kongen han afslører to bare, så skyder man stopper, ikke? Så lægger jeg ham ned. Den her fyr, vi har valgt at kalde Jimmy, som er professionel soldat, har været udsendt til Kosovo, men har følt, at det i virkeligheden var en skuffelse, fordi han ikke har følt, at han fik lov til at bruge sit håndværk, sit soldaterhåndværk i Kosovo. Og derfor vælger jeg at tage til Afghanistan, da muligheden byder sig. Ikke noget med, du ved at ryge baglæns så knalder den eller sådan noget. Han slipper gasudtaget. Kruller sammen, falder hen over styret lige ved på vejbanen. Så bare sammen som sådan en punkteret badeby. Og vi følger egentlig hans oplevelser igennem den periode, han er i Afghanistan. Fra de ankommer til det britiske hovedkvarter i Camp Bastion. Og ventetiden på en at blive indsat, og de frustrationer, som den ventetid medfører. Og følger ham så igennem forløbet i Musakala, de 35 dage i kamp. Og følger hans udvikling under det pres, han er udsat for. Folk de passer stadigvæk deres arbejde. Taliban de passer deres. 5 daglige angreb. Det kan være lige så hårdt du vil, men efter 30 dage med Kalashnikov og RPG og monteret kineser, det er vist det action, vi vil have, så vi kraftigt med for det.